Så har jeg et par bonusinformationer, som jeg gerne vil dele med dig. Kalkgrans, det er fuldstændig fantastisk på alle syre- og faste overflader. Det vil sige, at du må bruge det på alle overflader, der tåler rengøringsmiddel, der indeholder syre. Det vil sige på sådan noget som en ganske almindelig klinke, yes. Ganske almindelig glasplade, yes. Ganske almindelig armatur, yes. På badekar, vandhaner, rister osv. osv. Der er rigtig, rigtig mange steder, hvor du kan bruge det her produkt, uden overhovedet at bekymre dig om noget som helst. Har du de der eksklusive, lidt mere sarte materialer, eller marmor, terrazzo, skifer, natursten osv., så skal du lidt mere op på tæerne. Så kan det være, at du skal slå over og vælge min Shine Up pakke, som er næste bedste variant. Hvis du er i tvivl, så kan du undersøge det selvfølgelig, hvad for en klinke du har. Du kan også lave en lille test på et usynligt sted, og hvis ikke den forandrer sig, så er det bare at give den fuld gas med kalkgrans. Det her produkt, det er den direkte genvej til at holde faciliteter som dem her flotte i både 20 og 30 år. Det er i hvert fald den plan, jeg har. Jeg vil rigtig gerne passe på mine ting. Jeg vil rigtig gerne vedligeholde det, så det kan holde i mange, mange år. Så, det var en lille bonusinformation i forhold til kalkgrans. Det er selvfølgelig rigtig vigtigt, du bruger det nøjagtigt som foreskrevet på etiketten her. Hellere mange små behandlinger, lille virketid. Fugt overfladen med vand først, skyl efter og tør efter og i den dur. Det er virkelig dejligt produkt, og det kan lige nøjagtigt det, som det skal. Jeg hæpper på dig, og jeg håber, du kommer til at lave de vildeste forvandlinger. Vi ses på Basic Clean. Hej.